som sagt, Jeppe Aakjær, kunstens politiske betydning, vældig relevant emne, eftersom det jo nu er til et politisk spørgsmål, om man overhovedet skal have den slags, om der er grund til det, nyrentalismen er på mode. Aktuelt også, fordi man i dag her har uddelt Arbejderhistorieprisen, og en af de nominerede, godt nok ikke prisvinderen, havde skrevet netop om det emne, som er det centrale i Aakjærs forfatterskab, nemlig Tyne-lovens afskaffelse, hele den politiske kamp om det. Så det er et super aktuelt emne. Det var der måske ikke mange, der vidste for lidt siden. I 1902 og 1904 udkom der to romaner, som fik utrolig meget politisk betydning. Måske er det svært at finde i Danmarks historie to kunstværker, der har haft så direkte politisk betydning som de to romaner. Den ene var Johan Skjoldborg, der i 1902 udkom med bogen Gyldholm, og den anden var Jeppe Aakjærs Vredens Børn, udkom i 1904. Gyldholm var en bog, som Johan Skjoldborg havde skrevet om tyne, som det hed, altså dem, der var ansat på gårdene. Det var om de ansatte på en herregård, en fiktiv herregård, Gyldholm. Johan Skjoldborg havde taget ophold på sådan en herregård for at se, hvordan livet foregik på kalekammer, pigekammer osv., for at se, hvordan tyne blev behandlet, fordi det var et stigende politisk emne, der var gang i en politisk diskussion for at forbedre tynes forhold. Det var der alt muligt god grund til. Vender lidt tilbage til, hvordan lovgivningen var. Aakjær skrev så et par år senere Vredens Børn, som handler om Per, en bondedreng, der kommer ud at tjener på vist tre forskellige gårde, fortæller om hans historie, de levevilkår, der var på de her kalekammer, hvor man jo typisk boede ude i et hjørne af stallen, og lidt forskallingsbrædder og måske lidt lærklining, og så boede man derude nærmest inde ved dyrene og levede en kummerlig tilværelse på gården. Og det skrev Aakjær og Skjoldborg meget indlevende om. De bøger vagte en vældig debat. Alene Vredens Børn afstedkom 800-1000 indlæg i danske aviser. Det er mange, det er jo før Facebook osv. Så 800-1000 indlæg var rigtig meget. Der var et voldsomt politisk pres på Aakjær. Der var meget kritik også. Han boede på det tidspunkt her i København, var gift med forfatteren Marie Bregendahl, men tog til Jylland, når han skulle skrive. Han kunne bedst skrive med jysk vuld under fødderne, som han sagde. Og han boede på et mejeri i en landsby, der hed Jebjerg, op nord for Skive. Han kom selv fra syd for Skive, fra en lille landsby, Aakjær. Han hed egentlig Jeppe Jensen, men havde taget navnet Aakjær. Han boede på det her mejeri hos mejeristen Esper Andersen, som var hans gode ven og også en slags mæcen for ham. Han understøttede Aakjær meget, da Aakjær var ukendt. Esper Andersen er det kunne sådan set holde et foredrag for sig selv, fordi han var en meget fascinerende figur. En af Danmarks første virkelig gode cykelrytter vandt Jylland rundt. Jeg tror, det var i 1892. 500 km endagsløb på en cykel, han havde importeret fra. Men det er en anden sag, han havde importeret fra England. En meget stor, fin cykelrytter. Esper Andersen havde mejeriet i Jebjerg og fik henvendelser fra bønder, der meddelte, at hvis han havde Aakjær boende fremover, så leverede de mælk et andet sted. Fordi det der snak om, hvordan kalene havde det på landet, det var ikke noget, man brød sig om. Men det var et emne, der var til debat. Aakjær havde beskæftiget sig med det længe. Han havde jo været... Han var en bondedreng selv, og var vokset op på landet, og var så blevet med nogle gode venners hjælp kommet til København for at studere på lærerseminariet. Han er også gået på højskole osv. Men han havde allerede i 1890 skrevet et indlæg i Skive Folkeblad, hvor han havde været på besøg på en gård og set de her forhold og var meget oprørt over det. Han skrev i Skive Folkeblad i 1890, snese af gange, han kommer ind til en kal, han får at vide, at kalen er syg, og så siger han, at han godt ud og se, hvordan han lever, og ser den her syge mand ligge bag ved de her brædder, faktisk ude i stallen. Snese af gange havde jeg tidligere stået i slige rum, aldrig havde jeg så stærkt følt det, så oprørende, at lade mennesker ligge i slige ådselskugler, som nu, da jeg stod over for dette forslidte menneske.
Hvor var det dog, man havde lagt den syge mand, her hvor dyrene stod og svinede og stank i en krog af stallen, og ikke synderligt hyggeligere end de andre båse, grænset af fra det øvrige ved to lervægge, som hesten havde brudt hul i, og hister her blandt andet manglede en del af muren over dørkarmen. Det var hans opfattelse af det, og folk blev meget vrede over det. Nogle blev meget vrede, nogle syntes endelig, at der var en, der tog det her op. Okay holdt også et foredrag i København, samtidig med Vredens Børn, for den liberale vælgerforening. Han fortalte om en bondedreng fra Bornholm, der var død i tjenesten, og det var kommet frem i en retssag, at han var blevet slået med stokker og høtyve, han var sparket i skridtet på ryggen, der var slået hul på hans ben, så drengen ikke kunne rejse sig, han havde ligget i lade og lå uden seng eller sengeklæder, så den syge dreng i et helt år ikke havde været i seng, men han da taget det hestedækken, han brugte som dyne, man havde sultet ham, nægtet ham læge og prylet ham, fordi han ikke kunne holde en kald, fordi han var så svag. Og det kom der retssag ud af, og Aakjær sagde det her foredrag, at man havde taget dette barns blødende lig og lagt det foran rettens dør, og den høje ret havde set ham over skulderen, mens de bladrede omhyggeligt i loven, og har bladret loven til ende og ikke fundet det berettiget til indskrid mod denne husbund. Retten må slutte med at sige, tag dette lig bort og begrav det, hvor I end gør med det, som I vil. Vi kender ingen paragraf, hvor efter her kan dømmes. Der skal mere til, for inden der kan rejse strafansvar mod en dansk husbond. Så barbarisk er den nu gældende tynelov, sagde han i det her foredrag. Så det var kampen, og han fik en mega kritik i Skive Folkeblad, der skrev anmelderen, det var hans lokale avis, at det var rart, hvis der var et ordentligt menneske, der havde rejst op under det her foredrag i København og sagt, sådan er de danske bønder ikke. Det er et enkelt tilfælde. Og der var et læserbrev i samme Skive Folkeblad, hvor en mand, Johannes Østergaard, sagde, at han ville gerne skrive om Aakjær, som for så vidt var vores nabosøn, skrev han. Og så skrev han, at det var man ikke så stolt af. Han skrev, næh, havde Jeppe Aakjær arbejdet sig op fra rekrut til oberst, så kunne vi heroppe ved Karrebog have set med stolthed op til ham. Men nu gør vi det ikke, hverken i skriftlig eller social forstand. Sådan så man på Aakjær, men det var selvfølgelig ikke alle, der gjorde. Henrik Pontoppidan, hans forfatterkollega, fik romanen Vredens Børn og skrev, det er den bog, jeg engang selv drømte om at skrive. Der skjuler sig også lidt vedmod og en smule misundelse til min lykønskning til dem. En skønt, jeg nu meget godt forstår, at jeg har gjort vel i at lade opgaven ligge, skrev han, fordi han mente, at Aakjær havde gjort det bedre. Det, der så sker, det er jo, at man får i den her voldsomme debat om tyneloven, den er i gang, fordi tyne er begyndt at organisere sig. Tyneforbund, altså deres fagforening, er opstået. Der kommer en debat, og der bliver nedsat en tynekommission. Man havde en tynelov, som skulle regulere de her folk på forhold på landet. Den var fra 1854, og den havde medført en vis forbedring af tynes forhold. For eksempel var det blevet forbudt at afstraffe tyne kvinder over 16 år, mænd over 18 år måtte ikke fysisk afstraffes. At man godt måtte godt, hvis de var under, jo, siger sig selv. Det var det, man kæmpede med. Tyne havde ikke stemmeret, fik de først i 1915. Men man nedsatte den her tynekommission. Aakjær fik tilbudt plads i den, men sagde nej tak. Han var ikke politiker. Han synes det skulle være en politiker, og det blev så hans meget nære allierede Peter Sabro, socialdemokratisk folketingsmedlem, blev indsat i den her tynekommission, og man fik en tynebetænkning, som så skulle danne grundlag for en lovgivning, men det var jo ikke sådan bare lige, fordi der var jo partier, der synes det ikke var helt nødvendigt med det her. Det var Socialdemokratiets kamp. Venstre var ikke, kunne godt se, at det kunne trækkes lidt i langdrag. Der var en tyneforbund, der kæmpede, Socialdemokratiet kæmpede, tynebladet, tyneforbundets blad, så sådan her ud, kopierede den på den forkerte led, så meget tekniker er man dog. Men de bragte her i en udgave fra 1907, Aakjærs tynesang, han skrev en sang, en kampsang til tyne, her kommer fra dybet den mørke armé og fordrer af verden et svar, skønt dagningens glimt i vores drøbende læ af alt den fane, vi har. Det var agitation, der ville noget, men det tog sin tid. I 1911 diskuterede man igen tyneloven i Folketinget, og Stauning måtte sige, jeg har været noget forbavset over den tilsyneladende ringe interesse, som denne sag de foregående dage har påkaldt sig hos dette høje tingsmedlemmer. Jeg havde dog den tro, at den største del af tingets medlemmer enten havde
eller havde haft tjenestefolk, og at det derfor i hvert fald for en stor part af dem var naturligt, kunne betragtes som sagkyndige på området, hvorom vi forhandler, lige så vel som sagen i sig selv kunne være forekommet at være så stor betydning, at den måtte kunne påkalde større interesse, end jeg synes, der har været. Det var altså ikke den store interesse, og det gik faktisk helt til 1921, inden man det lykkedes at få tyneloven afskaffet og erstattet med medhjælperloven, som var reguleret efter mere standardprincipper. Men, og så gik der jo igen ufattelig mange år, inden det egentlig begyndte, fordi man kunne godt længe efter finde de her kalekamre. Jeg ved fra Jeppe Aakjær-selskabet på Jeppe Aakjærs gård i Jenle, man kan jo gå op og tage lidt materiale om Aakjær-selskabet, der er lidt merchandise. Der havde formanden, den tidligere formand, havde bedt om på deres museum, kunne man ikke etablere sådan et kalekammer, som det så ud. Han havde nogen, der faktisk havde været på kale på landet, gående af de ældre frivillige, og sagt, kunne ikke etablere sådan et kalekammer, som det så ud. Og de havde sagt, det kan vi godt, Henning, men det kommer ikke til at fungere. Og så siger de, hvorfor det? Jo, fordi man kan ikke gengive lugten. Det der med at bo ude ved siden af stallen, det kan ikke lade sig gøre. Så det var noget, der tog sin tid. Men det var Jeppe Aakjærs virkelig politiske kamp. Han var jo voldsomt optaget af de svages forhold. Han var socialt indigneret. Det var driften, i hvert fald i hans tidlige forfatterskab, det var det sociale indignation. Og noget af det mest kendte, han lavede, og det handlede ikke så meget om tyne, men det var jo digtet Jens Weimann, som er noget af det mest kendte Aakjær, der findes. Et fantastisk digt, der slutter med det her helt utrolige vers om Jens Weimann, der er død, og der står på kirkegården et gammelt frønnet bræt, det hælder slemt til siden, og malingen er slet. Det er som en Jens Weimann. Hans liv var fuld af sten, men på hans grav i døden, man gav ham aldrig en. Manden, der arbejdede med sten hele sit liv, fik et bræt på sin grav. Man kan ikke beskrive social uretfærdighed mere intenst og præcist. Det er jo sådan noget, Karl Marx brugte 16 bind på det samme. Og ingen forstod noget af det. Det er virkelig velbeskrevet, og det er et fantastisk digt. Og historien om digtet er også ret sjovt. Jeppe havde været ude at cykle med sin ven Esper Andersen, cykelrytteren der. De havde været nede omkring Tjøring nede ved Herning, og der havde de mødt en vejmand, der sagde, det var dengang, man industrialiserede landbruget, man fik andelsmejerier, slagterier osv., så man skulle bruge nogle bedre veje end de her gamle jordveje, man havde. Og det gjorde man så med, at man tog nogle folk, som typisk fattige folk, arbejdsløse, de blev sat ud, og så fik de en bunke sten, og så sad de ellers og huggede dem til skaver, og så lavede man veje af det. Og der mødte de den her vejmand, Thomas Petersen, falder i snak med ham, og han fortæller så om sin kollega Jens Nielsen, der er død et år i forvejen, og de går op på Tjøring Kirkegård og ser Jens Nielsens grav og det her bræt, der står heller til siden, og kan gå hjem og skriver Jens Weimann. Sender det til Dagbladet Politikken, som han dengang var leverandør til, og til Edvard Brandes, redaktøren, og skriver nogenlunde her, her er et lille socialt digt. Hvis de kan bruge det, vil jeg blive glad. Hvis de ikke kan, vil jeg gerne have et retur. Okay, jeg forlanger 30 kroner for digte. Brandes vil betale 15. De forhandler frem og tilbage, ender med, at han får 25 for Jens Weimann. Det bliver bragt, det skal på forsiden af Politikken. Vi er sat på forsiden, men samme aften forliser skoleskibet Georg Stage, og Jens Weimann bliver flyttet om på side 3, og egentlig glemt. Så sender Aakjær digte til Carl Nielsen, komponisten, som er ham. Han sender altid sine digte først til Carl Nielsen, senere så til nogle af de andre komponister. Men Carl Nielsen får første valg. Carl Nielsen går og tænker, det her det er et fantastisk digte. Det er noget af det bedste, jeg har læst. Men det er i sin enkelhed og hele det her udtryk, er, han er vild, men han kan ikke finde melodien. Han kan ikke finde en melodi, der rammer den her enkelhed i digtet. Så han slår også med det og er ved at give op. Og så har Carl Nielsen fortalt til senere, og det er formodentlig løgn, men det er en skidegod historie, fordi han nemlig også fortalt noget andet om det samme, men
Han er en dag på vej ud i dyrehaven her ved København for at spise frokost med Johannes V. Jensen. Og så står han på bagperronen af sporvognen, og pludselig kommer melodien til Jens Vejmand til ham. Og han roder, og han har ingen papir. Han har en blyant, skriver på sin skjorte manchet noderne ned til Jens Vejmand. Altså, det er en skidegod historie. Problemet er, at Carl Nielsen har også fortalt, at han sad hjemme på sit kontor og fik idéen og skrev det ned. Men det er en god historie, og folk, der har mere forstand på Carl Nielsen, jeg har, siger, at sådan nogle historier var han god til at fortælle. Men det bliver Jens Vejmand, og det bliver en landeplage. Det bliver en landeplage. Det bliver en kæmpe landeplage. Den bliver spillet, sunget overalt, og i øvrigt fortryder Carl Nielsen, at han har solgt melodien på fast pris til forlaget, og ikke for royalties. Så, men det bliver stort, og okay bliver i de år større og større. Politisk var han jo, som jeg sagde, socialt indigneret. Han var blevet politisk op. Han havde læst Karl Marx, han havde læst andre økonomer, han havde læst alt muligt mellem himmel og jord. Han var meget optaget af at blive tilknyttet Dagbladet Politikken på et tidspunkt. Han har skrevet et kampskrift mod Indre Mission, der hedder Mission og dens høvding. Et virkelig hæftigt kampskrift. Altså det er religionskritik, som man vil få tæsk for i dag, og i hvert fald slet ikke komme i politikken. Men Brandes, både Edvard og Georg Brandes, synes, den her unge mand, der har skrevet det her kampskrift, er fantastisk. De inviterer ham ind. Han bliver først korrekturlæser på Politikken og senere skribent. Han er optaget systemskifte der i starten af 1900-tallet. Hele det, at man får parlamentarismen, men det skuffer ham gevaldigt. Hele systemskiftet skuffer ham. Det er jo venstrefolk og senere, der etablerer det og kommer ind på tinge. Og han tænker, at nu kommer de nye folk, nu kommer demokratiet, man får den almindelige valgret, parlamentarismen indført, nu kommer de nye folk. Og så står han inde ved Marmorkirken her og venter på, nu kommer den nye regering, og så kommer de ud. Og så har de, dengang i den gamle regering, Estrups regering, gik ministerne med uniformer. Det forsøgte den ikke engang i nyere tid også, jeg synes ikke, man skal, det kan anbefale det. Men han ser så hele det her venstreministerium komme ud i ministeruniformer. Det slår ham helt ud i starten. Han skriver i sine erindringer, nu så vi da, hvor ministre i samlet klynge for første gang, og hvilke repræsentanter for demokratiet var det ikke, der stod der højt op mellem portalens marmorpiller. Alle sammen var i den estrupske tids skrammerede uniformer, trekantede hat, guldstribede bukser, kort sagt, hele den gamle tids foragtelige abedragt. Hvor var det flovt at se på. Det græmmede ham forfærdeligt. Han skrev, hans store ven på Politikken var Viggo Hørup, som var også en agitator af Guds nåde og en hård skribent. Han skrev, hvor var jeg taknemmelig for, at Hørup blev syg derhjemme og ikke kunne se denne maskerade, for ingen havde foragtet uniformerne med ham. Han bliver skuffet over venstrefolkene. Han hænger lidt ud med de radikale der omkring Politikken. Og han skriver også senere i sine erindringer, at litterært blev han ved med at være tilknyttet Dagbladet, blev han ved med at støtte Dagbladet Politikken, men politisk led han væk fra dem. Han skriver selv om sin politik. Hans politiske manifest i erindringerne er sådan set fire linjer. Han kunne jo udtrykke sig utrolig præcist. Og han skriver nemlig, døgnpolitikken har aldrig rigtig fanget min interesse. Min hang til politik stammede fra min lyst til at se nye folkeslag komme op i lyset. Husmændenes, arbejdernes og ikke mindst landarbejdernes bestræbelser for at godtgøre deres menneskelige ret til også at få en plads i solen. Det var egentlig al den politik, jeg havde brug for, og den fandt jeg langt stærkere udtalt hos Socialdemokraterne end hos de radikale. Altså han bliver socialdemokrat, melder sig ind i Socialdemokrater og bliver sådan set socialdemokrat resten af sit liv. Og der adskiller han sig for eksempel fra sin samtidige Nexø, der jo også skrev en landarbejderroman, Pelle Erobreren, der bliver kommunist. Han har andre forfattervenner, for eksempel Thøger Larsen fra Lemvig, som var digter, Johannes V. Jensen. De synes, altså Nexø synes jo, han er for lidt, fordi han er socialdemokrat. De andre synes, han er for meget. Johannes V. og Thøger Larsen er skide irriteret over, at han er så politisk. Det er stadigvæk hans venner, og de omgås og så videre. Thøger Larsen er især hans ven. Thøger Larsen kommer til Åkærs jenlefester, og på et tidspunkt beder Åk ham også at skrive en sang, og så skriver
Tøger Larsen en lille lejlighedssang. Den hedder Danmark, du blunder den lyse nat. Som han lige har med til, de kan bruge ved en festlig lejlighed. Så det var folk, der kunne noget. Men Tøger Larsen synes, det er skide irriterende, at OKR er så politisk, fordi han synes, han ødelægger sit forfatterskab med det. De har et skænderi på et tidspunkt, hvor OKR, deres brevveksling udkom her for et par år siden, hvor de har et skænderi, og det er tydeligt, at Tøger må undskylde lidt, fordi han er gået for heftigt til OKR. Og det er, fordi OKR har sagt, jeg vil godt give hele mit talent væk for den almindelige valgret. Og så bliver Tøger så rasende, at de kommer op og skændes. Fordi det digteriske talent er vigtigere for ham end noget andet. Og Nexø synes, han er lidt for lidt. Han skriver i nekrolog om OKR, da han dør i 1930, at han synes ikke, at OKR var med omkring de store omvæltninger i Europa, det vil sige den russiske revolution først og fremmest. Det var som om bunden i ham holdt ham tilbage, skriver han. Og det er jo humbug, fordi forskellen på OKR og Nexø, det var, at OKR var demokrat. Og ikke synes revolutioner var godt. Han var socialdemokrat. Der var rift om ham. Og han var også en politisk en lidt mærkværdig figur, og det er nemlig noget af hans andet. Det andet politiske, han beskæftigede sig med, det var nemlig naturfredningssagen. Og det kunne man godt sige, naturfredning, socialt indigneret, det hænger godt sammen. Han er rødgrøn, han er sådan lidt fjerhusen dyr, Enhedslisten, et eller andet. Men det var det bare ikke på OKR's tid. Det var enormt reaktionært at ville frede natur. Det blev set som bagstræberisk. Socialdemokratiet var ikke optaget af det. Venstrefløjen, altså der, kommunisterne, var ikke optaget af det. Ingen var. Det var de konservative, der ville frede natur. De første naturfredningsforeninger blev grundlagt af konservative bedste borgere fra byerne. Og de var sådan set ildeset på venstrefløjen langt op i tid. Det var først i 60'erne og 70'erne, at venstrefløjen virkelig bliver miljøbevidste. De kulturradikale i 30'erne hånede naturfredere, især PH hånede naturfredere. Han havde kunstmaleren Erik Strugmann, der var formand for Dansk Naturfredningsforening, konservativ. Pænt menneske kaldte PH for den store naturfascist. Fordi han ville, han ville frede områder, der kunne bruges til nyttige ting. Så på den måde var OKR. Og han havde den her konservativ. Jeg synes, det er en konservativ åre, han havde, for han var optaget af naturen. Og især var han optaget af den jyske hede, som jo, man måske ikke kan huske, man begyndte at opdyrke for alvor efter tabet af Sønderjylland i 1864. Enrico Dalgas havde det her slogan, hvad ud af tabe skal ind ad vene, så begyndte man at pløje heden, og så satte man nogle bønder ud og gav dem et stykke hede, og de sled sig halvt ihjel på det her lortejord, som var alt og lyng. Men man pløjede, og okay, jeg synes, det var helt forfærdeligt. Han kom jo ud fra heden, han er gået på heden som dreng, og var så rasende. Han skrev i et indlæg, at det danske hedeselskab har sandelig været det jyske land en hård svøbe. Dette selskab er jysk naturs indre mission. Lige så kold og uforstående, lige så doktrinære og nyttehilde, lige så skønhedsblottet, blot på andre felter. Han går til kamp med hedeselskab, og han er rasende over det der. Og det er måske den anden side af OK, fordi det er som om det sociale aftager lidt i hans forfatterskab, efter at Tyne-kommissionen er nedsat. Han synes, det er tydeligvis været hans hovedformål. Det er også været Johan Skjoldborgs hovedformål at få den her Tyne-kommission for nu gjort ved Tyne-loven. Så der begynder han at digte på en anden måde. Han begynder at blive mere optaget af sin naturdækning, og det er han allerede tidlig. Han har jo samtidig også... som ung været optaget af Darwins idéer. Han foreslår på et tidspunkt, at han er på Askov Højskole, kunne de ikke lære noget Darwin. Han er lige ved at blive smidt ud. Gud vil jeg lære om Darwin, man lærer om, at det er Gud, der har skabt jorden osv. Men han er optaget af det. Han er optaget af, hvad sker der, når det nu ikke er Gud, der har skabt verden. Det var ikke sådan, okay, han var ikke ateist. Han havde en vis respekt for den folkelige religion, men altså ikke for indre mission. Han er optaget af det her, og han læser Nietzsche, som jo er ham, der skrev Gud er død, men han skrev også noget mere, han var faktisk mere nuanceret, end man tror. Men hvis Gud er død, så må vi selv finde meningen med det hele. Og det er noget, både Johannes V. og OKR og Tøger Larsen, og alle er optaget af, hvad er så meningen med det hele. Og der kommer OKR ind, og det er meget som, for ham er det meget menneskets forhold til naturen, der er det centrale. Og det er måske ikke politik i gængs forstand, men det er jo politik alligevel.
Og der udgiver han sit største værk, det er den digtsamling, der hedder Ruhls Sange, kommer i 1906. Det er en det er sådan en cyklus fra man lægger roen, som det vist hedder det. Man sår ikke ro, det har jeg blevet belært om af landbrugskyndige folk. Men man lægger ro, man sår og bygger, jeg ved ikke hvorfor. Og til høsten kommer ind, og der er nogle fantastiske ting, hvor han jo har det her helt utrolige, synes jeg, hans bedste digt nogensinde. Nu er det længe siden en høstsang om den her lille familie, der bringer roen ind. Og den der intense ting, han kunne få frem i altså folks forhold til naturen, de her bønder, fordi han digter jo bøndernes historie, det er jo landbrugets historie, han er jo ikke industrisamfundets digter, han kunne ikke fordrage industrisamfundet, han synes, det er jo forfærdeligt at spærre folk ind på de her fabrikker. Han ville have åbne himmel over hovedet, så på den måde var han jo også en digter af sin tid, men han har det her digt, og det er... Det siger meget om det der, hen i digtet kommer der noget, som man kan sige, han har et par vers, der hedder, først bredte mor et klæde, så øm som nogen højtidsdu, der måtte ingen træde med sko i høstens ro, så fejede hun med limens rest, hver snavs og strå til side, som for en hædersgæst. Den kære ro var gæsten, som gjorde hvert et barn så spændt, se far, han lægger vesten og ser sig indadvendt, en skælven i et ydmygt sind, en bøn til alt det skaber, for avlen bringes ind. Det er jo en religiøs handling, man herfor beskriver, men en religiøs handling i den folkelige tro og religion. Det er naturen, der er det centrale. Det er Aakjærs anden fortælling, og det er centralt. Han kunne det her med at fange naturen. Jeg spurgte engang netop afdøde digter Knud Sørensen. Vi snakker om Aakjær, og så spurgte jeg, hvad var det, han kunne så godt som digter? Han sagde, at han kunne, Knud sagde, bondesproget. Ingen steder i verden har bondesproget ord, der beskriver følelser. Så dem må man beskrive på anden vis. Og det var det, Aakjær kunne. Han kunne ramme de her følelser, der var i landet. Og det er derfor, Ruhls Sange bliver en kæmpe succes. Det bliver en bestseller. Det er den digtsamling i Danmark, der har solgt bedst nogensinde. Det er ikke Jeg Hassan, det er Jeppe Aakjær, det er Ruhls Sange. Ingen har solgt så mange eksemplarer i en digtsamling, selvfølgelig også frem til vores tid. Og det er, fordi han beskriver de her følelser i landbefolkningen. Og det er også politik for Aakjær. Det er, at folket har et sprog, folket har en stemme. Det er noget andet end en agitatorisk politik, men det er stadigvæk politik. Det er vigtigt for ham, det der med, at folket har en stemme. Og det kan han, og så kan han opleve naturen. Jeg bærer min smil med byrde. Min byrde er det, hvor han skriver, hvor kan I dog gruble og græde, så længe Guds himmel er blå, mit hjerte det skælver af glæde, blot duggen dynker et strå. Jeg ved ikke, hvad man er ude med på, hvad dynker er. Det er et godt dansk verbum, der betyder sådan fugt, væde, altså en lille drøb dug på et græsstrå. Så skal man kan se det største i det mindste. Det er det, han er stor til som digter. Det største i det mindste, et vanddråbe på et græsstrå, mit hjerte det skælver af glæde. Det er stort. Jeg synes det er godt. Det er noget af det, han er optaget af, det er at få de her følelser frem i naturen. Og så er han optaget af at være folkets fortæller. Han fortæller folkets historie. Jeg skal til at være færdig, kan jeg se. Han fortæller folkets historie, og det er noget, han har været optaget af lige fra ganske ung. Han er optaget af, at almindelige mennesker skal have en historie. Og det er han... Allerede som dreng er han optaget det. Der var en mand i Jylland, eller der rejste rundt. Evald Tang Christensen hed han. Han samlede folkets historier og fik dem skrevet ned. Og han søgte i aviserne efter folk, der kunne samle folkets historier og få dem skrevet. Og Aakjær, 14 år gammel, Jeppe Jensen fra Søndergaard i Aakjær, syd for Skive, tæt ved Fly. Hvis man er med på geografien, her, det går ud fra, at jeg kan se, at der er nogen der. Han tænker, det vil jeg gerne det der. Jeg vil gerne skrive for Evald Tang Christensen. Men Jeppe tror jo ikke, at Evald Tang ville have en 14-årig dreng til at skrive for. Så han skriver et brev til Evald Tang og siger, jeg hedder Jeppe Jensen, jeg er 18 år, jeg vil gerne skrive. Og det får han lov til, at han kommer til at samle de her minder. Og det er også noget, han bliver ved med. Han bliver ved med at skrive folkehistorier.
Han bliver ved med at skrive lokalhistorie. Han udgiver et lokalhistorisk skrift, der hedder Skivebogen, det findes endnu, hvor han skriver, altså forsker reelt historie, fordi han synes, historien er vigtig at have med. Han skriver også det her digt til historien, som dybest brønd giver altid klarest vand. Det er en hyldest af, at vi skal dyrke vores historie, og det er jo en fin ting for i dag. Vi skal dyrke vores historie, vi skal forstå den, så forstår vi os selv. Og så skriver han på folkets sprog, han skriver på rigsdans, delvis rigsdans, så skriver han på dialekt. Han skriver det fantastiske ting på dialekt. Jeg vil tro, vi skal befri os for det i dag, fordi der er jo for mange, der vil falde fra. Men han skriver jo helt utrolige ting på dialekt, og benytter bondens sprog. Han har en kæmpe kamp med, også med nogle af hovedstadsanmeldere, som synes, han er en bonderøv, fordi han skriver på dialekt, og han skriver bondens sprog. De gør lidt nar af ham, og der er en, der skriver, at han, hvis en anmelder på Berlingeren, der skriver, at han har besluttet sig for at leve et dydigt liv, for han har hørt, at straffen i helvede er, at man skal sidde og høre på Åkær-sange. Så derfor vil han opføre sig ordentligt. Og en anden, der i Åkær bliver 60, skriver en af deres huspoet på Berlingske. Han skriver sådan et skæmtedigt, som også gør lidt grin med, han skriver. Det er en, der hedder Viggo Barfod. Han skriver under mærket af Bøs. Han skriver, Jeppe Åkær, Sivens snak, vi vister dig en særlig tak, fordi du duet har vort bord med mærkelige udsagnsord, som dels sprang frem af bundens sjæl, og som du dels har lavet selv. Det fornærmer Åkær meget, fordi han siger, jeg har ikke lavet et eneste ord nogensinde selv. Jeg kan ikke fordrage ordlaverier. Selv I.P. Jacobsens ordlaverier kan jeg ikke lide, skriver han. Så han bliver meget vred. Og jo, det er forkert. Det er nemlig sådan, at Center for Dialektforskning i Aarhus har gennemgået alle Åkærs verber. Og de kan findes. De findes i folkesproget alle sammen, påstår de. Jeg har ikke tjekket forskningen, men jeg går ud fra det rigtigt. Så det er også noget af hans politiske. Jeg synes, det er politisk virke at skrive folkets historie, selvom det ikke er agitatorisk, som noget af det mest barske, han skrev for eksempel Tyne-sangen osv. Det er mere klassisk agitation. Og det havde han, og det havde også, vi starter med Johan Skjoldborg, slutter lige med en lille historie om de to. De var altid venner og hjalp hinanden, og Åkær havde orden på alting, og det havde Skjoldborg aldrig. Skjoldborg sidder en gang i toget. Det står i Åkærs erindringer, og det er Skjoldborg, der har fortalt ham det. Skjoldborg sidder i toget, og der sidder en mand og kigger på ham. I lang tid så siger han, undskyld, er det ikke Johan Skjoldborg, siger han så. Jo, siger Johan Skjoldborg. Jamen, så vil jeg gerne takke dem for vredens børn, siger han så. Og så siger Skjoldborg, nej, det er nu ikke mig, det er Jeppe Åkær. Nå, siger manden, er det ikke ham, der er så fordrukken? Nej, siger Skjoldborg, det er mig. Så jeg tror, jeg vil slutte med den.